Hej. Jeg vil vise dig, hvordan du i Photoshop Elements kan lave et ordbillede. Et billede, hvor motivet er bygget op af ord. Start med at åbne et billede. Åbn og find det, du skal bruge. Her kan I se, at jeg har fritlagt baggrunden, sådan at det kun er hovedmotivet, der træder frem. Photoshop Elements har noget færre faciliteter end den store Photoshop, så derfor kommer man til at lave noget af det indledende arbejde manuelt. Det første jeg skal gøre er, at jeg skal have markeret de helt mørke områder. Det gør jeg ved at bruge min tryllestav og klikke på de mørke områder på modellen. Når jeg har klikket en gang, så kan jeg holde Shift-knappen nede, og så forsvinder markeringen ikke, fordi jeg klipper et nyt sted. Og det er som sagt kun de mørke områder, jeg skal have markeret. Og det sorte her. Det tager lige nogle klik at komme igennem det hele. Jeg vil også have de mørke områder her ved håret. Ikke de lyse, det tager lige og... Jeg laver en kopi af baggrundslaget. Og så bruger jeg min threshold til at markere nogle mørke områder. Og der skal ikke være så meget igen. Jeg laver sådan her. Og så fjerner jeg alt det hvide. Markerer det og trykker på delete, sådan at jeg har de mørke områder. Nu lukker jeg lige for det lag og vender tilbage til mit baggrundslag. Og så skal jeg have markeret alle mellemtonerne, og det gør jeg ved at holde Shift-knappen nede og klikke på nogle steder, hvor der er tydelige mellemtoner. Her for eksempel i, og hvor der kan være skygger. Sådan der. Armen vil jeg have med. Jeg skal have håret. Og når jeg synes, at jeg er ved at være igennem mellemtonerne, så skal jeg have gemt det på et nyt lag. Og det gør jeg ved at holde kontrolknappen nede og trykke på L. Det gør jeg ved at holde kontrol nede og trykke på J. Så opretter jeg et lag med mellemtonerne. Nu lukker jeg for det nederste lag, og så åbner for det mørke, og så vil I kunne se, hvad det er, der nu er markeret. Jeg skal have gjort mellemtonelaget lidt transparent, og have det gjort gråt. Og det gør jeg ved at stille mig på laget og gå op i Edit og Fill Layer og vælge 50% grå og sørge for, at der er flueben i Preserve Transparency. Så trykker jeg på OK. Når mit billede nu er sort og gråt, så sammenkopierer jeg de to øverste lag. Det gør jeg ved at holde kontrolknappen nede og trykke på I. Nu vil jeg have et hvidt baggrundslag. Så jeg i min lavpalette opretter et nyt lag, trækker den nedenunder og vælger min malerspand og finder en hvid farve. Sådan. Og hælder på laget. Nu skal jeg have hentet mit ordbillede ind, og det har jeg lavet på forhånd, og det har jeg lavet på det, der hedder Wordle.net, hvor jeg har kopieret grundlovens kapitel 8 ind,
og så lavet et ordbillede af det. Jeg åbner her, åben, og henter det ind, grundloven, og åben. Det vil jeg så have i et nyt lag, eller det vil jeg så have markeret her. Kontrol og klik. Kopierer det hele og Ctrl C. Og så går jeg herover og laver et nyt lag til det. Og Ctrl V. Nu har jeg så fået sat ordene ind her, eller ordene ind i baggrunden. Og det jeg nu skal gøre, det er at jeg skal have kopieret lag, det der her på hedder lag 2, altså det øverste lag, der hvor figuren er. Det gør jeg ved at holde kontrolknappen nede og klikke ind i det lille ikon på lagpaletten. Så bliver det markeret, og så Ctrl C. Nu kan jeg så lukke på laget, og jeg kan fjerne markeringen Ctrl D. Så går jeg ned på mit lag med ordene, og nu skal jeg have oprettet en lagmaske. Og det gør jeg hernede på lagpaletten. Og for at kun arbejde i masken, så holder jeg alt nede, og mens jeg står på den lille maskeikon og klikker der. Nu kan jeg se, at jeg er på lagmasken, og nu skal jeg have sat det billede ind, jeg kopierede lige før. Ctrl V og Ctrl D for at fjerne markeringen. Nu er hun inde, og i det øjeblik, jeg så klikker på herover på mine ord, så vil det træde frem. Nu er hun inde, og nu skal jeg have gjort hende, eller have gjort billedet negativt, og det gør jeg ved at stå der og så trykke Ctrl I. Så bliver der byttet om på forholdene sort og hvidt. Og i det øjeblik jeg nu klikker over på mine ord, så vil det der hvor der er markeret hvidt og markeret gråt, der vil ordene træde frem, og det andet, det vil bare få den hvide baggrundsfarve. Her har vi så et ordbillede, der er lavet. Og spændende og lækkert at bruge. Her har vi så det færdige resultat, som jo er en spændende og lækker måde at lave et portræt på.